Som man kan se på målebæret, så er prøven, den har givet 0,56 liter per minut. Og spørgsmålet er, om det er godt nok i forhold til tabelværdien. Og tabelværdien, den kan man læse i bogen, grundbog for sprøjtefører. Om bagi, der er bilag, og bilag 8, det er fladsprederdyserne. Det er jo den, vi har valgt. Og går man ind og kigger på 2 bar, den er her, og 4110-12, den er her, så får vi, at den skal give 0,6 liter per minut. Så vi får altså lige underkanten, men spørgsmålet er, om det er godt nok. Det regner vi på. Tabelværdien fra bogen, den var 0,60 liter per minut. Og der siger man, at der må være en afvigelse på plus minus 15% fra tabelværdien. Hvis jeg skal finde plus minus 15% på det her, så gør jeg sådan her. Plus 15%. Så ser jeg 0,60 liter per minut ganget med 1,15, fordi det var 15%, der skulle lægges oveni. Og så får jeg, ja, så skal jeg lige have fat i en lommeregner. Så er der lige slut en gang. Så ser jeg 0,6 ganget med 1,15. Det er lige 0,69 liter per minut. Der har jeg fået lagt 15% oven i tabelværdien. Så trækker jeg 15% fra tabelværdien. Minus 15%. 0,60 liter. Det var tabelværdien. Så ganger jeg med 0,85. Her har jeg trukket 15% fra. Det giver 0,6 gange 1,85. Det giver 0,51 liter per minut. For at den dyse og det tryk, vi har valgt, at vi stod og sprøjtede ned i målebæret, skal være i orden, så skal den mængde vand, der er i målebæret, den skal ligge imellem de 2 tal her. Og den var i målebæret der var der 0,56 liter. Og det ligger fint imellem de 2 værdier, så dysen er okay.